på den der måde. Jamen jeg kan jo ikke gøre, bare jeg bliver headshot. Bare et vindue. Full box. Jeg tror den ikke, er bare de her. får så fuck, vi er meget splittet. Hvad mener du? Jeg kan kun den her. Så er der ingen chest her. Yes. Kan du komme herop? Jeg kan ikke. Yes. Beth, der er en på mig. Jeg er død. Er der en på dig? Mhm. Den er der 2. Han er lige over mig. Han er lige her. Lige under mig faktisk. Ja, jeg har godt set, at jeg skulle hjælpe dig derude. Det har jeg godt set. Jeg har healing til dig. Jeg har mæsk til dig. Jeg har da væsket. Hvor fanden er det? Jeg kan bare høre dem. Nu vil give mig væsket. Jeg har. Så kom her. Kom her. Sniper. Kan du komme her? Der er det. Jeg ved ikke, er de under os eller over os? Lige Ja. Død! Nej, ikke død! Elliv, du er Elliv! Du er Hansen! Nu er I der nu! Ej, helt ærligt. Nå, der. Bare så Lulu. Ud af vinduet! Kom væk derfra, Lulu. Det er blevet. 3, 2, 1, gem dig. Okay, lad mig være, mand. Ikke bag dig snart. Tag den der op nu. Så du kan bare være glad for, at jeg rammer med for et liv. Jeg var alligevel et liv. Hvis jeg bare havde en til big, ikke? Så havde jeg ikke været død. Du ved, når du har fået noget loot, så pludselig vil bare lave til det nu. Men hvad er det her? Det er her, der kommer nogen! Der er 100 på ham! For hvem? Elliv! Hvor er han? 50 hvid. Kan du komme? Den ene er ramt sådan 80 hvid. I min boks. De er begge to Elliv! Der ramt. De er begge to Elliv! Oh my god, jeg får hivet med for mig. 200. Ramte du dem begge? Nej, jeg tror, vi kom den anden. Ikke strøm ham den, ikke? Hvad? Jeg er varm lige nu, Louis. Så han kom op for at skyde dig, ikke? Og så kom aim på det, han bare i luften. Jeg er aim på det også. Nu har det en sniper. Louis. Du ved der, hvor du bokser dig ind, ikke? Ja. Altså prøv at se lige her, ikke? Han kom op for stiplerne, ikke? Så rammer jeg ham ordentligt. Så du så et ordentligt højt, så hopper han ned. Og det handler ikke om sådan damage eller sådan kills.
Du har jo stadig gjort sin damage. Ja, nu men altså. Du har fucking sygt lavet det der. Ja, jeg lavede også noget sygt. Først der sådan Ja, ja. Så jeg synes, du ved, han skulle lige til at komme bag dig, ikke? Jeg skulle prøve at lyde. Men du ved, Herman. Du ved, man glæder med sig Savage, ikke? De fik en ordentlig lort FNCS i dag. Hører de? De kan færne det. Skal vi pusse Lavis? Du ved, de er heller ikke de bedste hold. De er heller ikke de bedste hold. Har du snapperskud? Jeg har 12 selv. Hvad med dig? Jeg var en 3. Jeg bare kommer 5. Nu er jeg 7. Tak. 7. Ved Herman. Du skal farme. Ja. Jeg måske farme lidt med. Du ved, vi har lært en ting. Man skal bare lande i Lavis lær, ikke? Sidste game, der fik vi 11 kills. Og nu har vi 3 kills. Kom med third party lidt. Når man ser levels, ikke? Det er bare så OP, jeg ved. Ja. Lad os third party der. Det er sådan, det er et fucking stort sted. Hvor meget røg du op med det Jeg der røg kun med 7%. Fordi... Men hvis vi vandt game, så fik vi sådan 20. Hvordan har du Men det er fordi, at jeg blev headshot-snipet i luften. Og han blev headshot-snipet sådan. Kom, lige. Den. Jeg faktisk lige. Jeg tror... Vi så nok en Razor der. Jeg så Razor til solo. Nej! Hvad gør? 4 for hvid. Hvad er der en til, eller hvad? Eller jeg tror, det var... Jeg ramte ham 4 for hvid. Nå. Ej, det var bare gå i sin fucking time på, hvad laver man? Bakken for medaljen. Jamen, synes, er man dum eller sådan noget? Hvor fanden er medaljen? Imagine at stå og fucking ved sin teammate. Må være Hvor er her. medaljen? Ja, det er han. Jeg har ordentligt godt loot. Du ved, det er så... Tag det medaljen. Det er så fucking... Nej, ham den anden havde arvet. Det er så fucking pis. Jeg rammer ham 45 fucking hvid. Og så fucking flygter han nu. Hallo, det her arbejde der. Run off. Og jeg har også sådan. Shit, jeg er konge loot. Jeg har guld shotgun, guld SMG, sniper og flowbird. Der er nogle bag. Der er sådan lige her. Lige her. 35 for en. Nej, så vent lige. Eller du kan komme og hjælpe mig. Ja. Nu kom her. Kom til mig, Louise. Du kan så klinge os på mig. Mig? Eller var det dig, der gjorde det? Nej, hvad er det? Jeg har en idé, jeg kommer væk på. Nå. Skal vi tage den her? Kom, så casen. Vi er i liv. Tag jo casen. Du ikke, eller du. Altså, du har det. Og vi kan måske efter vi har taget kassen op. Nå, det er lige vores liv her. Der stod 4... Hallo Herman, der stod 2 hold bak i det samme bokses, fordi vi har medaljen. Jeg var sådan lige præcis sådan et lille eller sådan noget. Bare lad dem. Det kan hurtigt. Må jeg var lige bøsset. Jeg prøver at hætte sådan noget. 200! Den ved. Altså, nu har jeg kommet væk, det hedder det ikke? Nice. Du ved Jeg vil godt rank. loote ud. Du ved rank. Players ikke, de er så fucking pis. Man skal bare... Herman. Når vi spiller duo, kan Lavis blive... Oh my god, Louis! Oh my god! Louis, du har været lige taget den der Mythic autoshocker med. Nej, det har jeg ikke. Nej, det giv mig den. Jeg har den ikke. Jeg går lige ind i noget creative. Hvor fanden er den så? Der var en, der stikker af med den. Ham der soloen.
Ham der så er Rizzo, du ved. Lige! Jeg ser ham lige deroppe. Ikke skud. Nej, 100! Det er du over. Ja. Ja. Kom, jeg pusher. Har der noget til at rotere? Ja, jeg er flowbirds. Nu! Ja, han er der. Ja, jeg ved bare, jeg er på ryggen. Jeg ved, Han er der. Ja, de er der. Han er bosset. Han er kraftig bosset. Jeg er også bosset. 74 liv! 74 liv! Du, jeg har 1 liv! Men det er de her også. Jeg er lige blevet snakket bagfra, Louis. Bagfra. Jamen, det er det samme team. De begge to er low. De begge to. Jeg har kvalget om begge to. Kan du komme, please? Ramt. Eller en skisken. Fuld bak. Ellu. Og lady. Ellu, man. Jeg ved det. Jeg popper lige med det. Kan du gå for ham? Eller du ved ham, der skiskerne. Han er ordentligt low. Men han kan det. Altså på hans skin, fordi Storm den skærer sig to. Han er lige her. Ja, du kom ind i stolen. Det er fejl ham. Crackle? Nej, Der er nogen bagfra os. Han er et liv. Jeg ved bare, at der er nogen bagfra. Kan du komme hjem? Det kan jeg ikke. Nok. Ja, det er ham der. Han er min auto. Kan du ikke lige sætte den der auto, så gør med til mig? Louis. Auto, så gør med til mig. Jeg er her. Har du healing? Nice. Vi chiller. Ja, der er jeg. Men skal vi gå ind i zonen? Der er looter. Let's go. Nej, det var ham, som hvad? Er det kassen? Ja. Det er okay. Nu skal vi have nok kills nu. Nej, vi har ikke nok kills. Synes vi skal have nok kills? Vi skal være en trundom. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi sgu da godt. Kan vi? 4. Ja, det kan vi faktisk godt, hvis vi dræber helt op i. Nej, næsten. Undtaget 2. Fordi jeg er en ko. Så er lige en kryds. Og jeg har fint nok mange match. Jeg har 1000. Jeg tror, det skulle i dag, at vi kan komme op i åndvildt, hvis vi bare lander her. Men vi er da ret gode, sådan der med. Nu siger du, går det ikke næsten lige så godt, når vi har spillet ud i dag, end når der er Oscar spiller? Jo. Eller går det bedre, eller dårligere? Normalt skal det så gå lidt bedre, okay? Med Oscar? Ja, det er fordi, det er sådan... Jeg er sådan helt sådan strategier. Nå, skal vi pushe? Hvad har du så en stor sten? Eller skal du? Og nu vinder vi kraftigt, men især hvor vi sidder og der er nogle lige luft. Ja, ind i bussen! Ind i bussen! Det der. Jeg så. Bro, han fucking sidder fedt. Vi får en roterende ned. Altså, du hører noget. Ingen vil de ikke se mig. Du vil de have ikke set mig. Hold på. Du vil de ikke engang set mig. Har I ikke? Men I skærer sig sådan. De har set mig. De er sniper.
Ja, du gør også. Jeg ved, det er sgu en pikkefejl, Louis. Han pusher mig. 87. Hey, igen. Nice. Jeg ved på den anden, Louis. Der er også nogen oppe på bakken, bare lige. Ved. Nice. Du tager mig derinde. Jeg healer bare lige 2. Vent. Jeg prøver at se, om jeg kan dræbe dem op på bakken. Lige. Solo! 29. Lige for at vikle headshot af det. Ved. Nice. Hvorfor den der, med der? Hvorfor den der, fordi du er jo også med. Du gør det hjælp, mand. Hvad? Jeg har kun en med figurer. Nej, medaljen. Hvorfor den der medaljen? Jeg kan få den her. Tak. Lige her, så. Kom op, pas på. Du må ikke den. Der er en under mig. Nå, du dræbte ham. Nej, jeg dræbte ham. Never mind, det var der ikke. Jeg kommer bagfra. Han flygter. Han er dernede. Det vil jeg også gøre. Nå, vent lige lidt. Nej, han I'm døde. popping. Han døde. I'm popping too hard. Og jeg popping too hard. Jeg ved godt, det er fucking easy lige nu. Og jeg vil så måske de får damage. Jeg kan se nogen. Oppe på broen der. Se ham. Der. Jeg kan prøve at sætte ham. 100! Vi fighter ham. Det er dem. Jeg ved ikke om det er en solo eller et duo. Nej, jeg tror alle er solos. I luften. Lige dernede. Det her, der er 2 mennesker. Nu, I kom nu. Jeg kommer. Der er 2 mennesker. Kom, lad os push dem. Husk bagfra. Flygter fra mig. Okay, det er duo. Vi har hej. Jeg kan styre. Bare kom nu. Du skal ind i zonen. Den næste zone er der. Ja, lige her. Også lige her. Det er en solo, Louis. Også lige der. Quick. Jeg kan ikke komme ned, Jeg tror kan jeg. ikke det der blå skin. Så har du mælk, Louis. Ja, jeg har den næste til dig. Så kan jeg lige hernede. Men du ved, vi skal gå efter duoen. Hvis vi får knocket en, ikke? Så har vi nærmest vundet gamet. Hvis vi bare får knocket en, fordi der er kun... Ja, vi skal bare knocket en. Vi skal ind i zonen. Kom, alle, vi skal ind. Kom her. Han rebooter. Det må det ikke. Det må ikke reboot. Skyd. 58. Shoot. Fuck, jeg gjorde ham one tap. Så du det? Hvor meget ramte du ham for en liv, ikke? Jo, ej, rip ham, han døde til forhold. Lige. Tak. Men nu er jeg sidder. Lige på mig. Du er derinde der. Det duede på mig. Kom.
Nå, så kommer jeg. Jeg ved det. 62! Så er hele min døgn. Har du nogen... Kom, vi kører lige. Kom her. Kom og bygge sådan en boss. En boks igen. Fordi vi skal ikke være lukket inde. Vi skal bare have nok en hodur ude, så er vi vinder. Ja. De har taget hej. Kom op på. Kom op på. Ikke en skyd, jeg så. Au. Kom her, løb på mig. Han får 0 penge. Han kører fucking 0 penge. Han tog min mor først, tror jeg. Se ham. Nice. Finish. Finish, kill me. Sygt. Ej, gå i boksen. Ja, nu er det kun solos. Her er min autoshotgun. Du tager mit auto. Du må tage mit auto. Nej, men jeg var på men... Jeg tager lige væk her. Det er en solo. Skynd. Fox. Det var det, solo det fik så godt. Kom ind i busken. Jeg skal lige i zonen. Oh my. Det er vækket. Ja, nu. Ikke overbud. Medkit. 10 kills. Seriøst. Altså, det ved vi godt. Det ved vi godt. Lad os se, om du kan få de der pinde her. Alle solos. Alle solos. Herman, Gå for high ground. Næste zone. Nej, ikke gå for high ground. Når du kommer i den nye zone, så gå efter high ground. Ikke gå for high ground. Jeg sagde ikke gå for... Se, Herman, det var spild af Max. Men jeg tror Han har faktisk... lige brugt 200 Max på ingenting. Det kalder man ikke ingenting. Det er faktisk... Nej. Det var ret godt, tror jeg. Ja, det var rigtig godt. Du har brug for et refresh. Gå over til medaljen. Der ligger måske et refresh. Medaljen blev taget. Der er en lige i den her boks. God match. Nej, det er ikke. Han er flyttet. 230 match. Gå i busken. 18 builds. 17 builds. Få ham. Tag træet. Push ham. Ikke sidde i en busk. Du har ikke brug for det. Nej. Du har brug for at fight nu. Nu har du brug for at fight. Godt. Nu er jeg kommet med sammen. Nul match. Gå efter træet. Læg det der. Du fik det bare. Ja, nice. Du fik refresh. Du har 100 milliarder match. Nej, Louis. Medkit. Det er bare et medkit. Du har 3 medkits. Jeg Du har tror... 3 medkits. Vent. Bro, du har brug for et medkit. Nu har du brug for et medkit i hvert fald. Ja, medkit nu. Louis. Lyt til vores comms. Jeg har nemlig ikke så mange match nu. Det er derfor, jeg bare sidder og spiller din match ud. Hop de der. Nice. Små træerne, du. Løb. Små træerne. Ja. Sådan, det gik. Rotate. Du har ikke råd til det. Big batter. En box. Jeg har i hvert fald ikke så meget, Louis. 3 builds. En build. Rotate. Nej, så det er et liv, Louis. Bro, Det er et liv, Louis. Godt. Louis, nej. Let's go. Nice. Let's go. Vi fik 12 kills.
Jeg røg 12% op. Hvor meget procent er det? 30. Jeg er 47. Jeg Jeg trykker ready.